tilbage. Streamen er begyndt igen. Mit far, han tog mig bare ned på gulvet, og så kildede han mig. Ja, det er jo kraftedme tydeligt at høre. Ja, kunne du høre det? Det var som om din lillesøster, det var bare som om din lillesøster råbte, kom så far, kom hun så slog far. Mig. Min lillesøster slog mig i hovedet. Altså hun bare, så kan du lære det, mand. Imens jeg lå der på gulvet, så slog hun mig bare i hovedet. Så kan du lære det, mand. Så kan du lære at kæmpe med din far og lillesøster, mand. Det gjorde ondt. Så bare, så har du lært din lektie. Aldrig kæmpe med din far og din lillesøster. Det er min lektion. Hvis du bare rører den, så tager hun der lillefingeren og hiver dig rundt om nakken. Tummer, hendes nye ting er at tage. Åh, jeg gider ikke have den. Men jeg har den her i munden. Men når du gider ikke piller. Er du færdig med det der PlayStation? Det ved jeg ikke, du vil godt slukke. Det er far, der har tændt det. Nå, det er bare det der, hvor han er. Er der vand i? Ja, jeg har drukket det. Ja, men jeg har drukket det hele. For helvede. Så kan du have andet på sig. For helvede kvinde mennesker. Hør, ja, præcis. Det er sådan, jeg lever dagligt. Bare for helvede kvinde mennesker. Oh my god, det er fucking epic, den her ting. Er du egentlig inde igen? Nej, det er sådan, jeg er inde i sådan en sandbox, det er sådan en gun, der jeg kan se igennem mur, og samtidig, men det er aimbot, og den sniper, det er fucking cool. Kommer du ikke ind igen? Nej, for jeg kan ikke se så mange ting, jeg ved ikke hvorfor. Selvom jeg har alle mine addons på. Er du sikker? Her, jeg kan lave alle mulige tricks. Åh, for helvede. Hvad sker der? Jeg skal have noget vand, 2 sekunder. Nej, jeg tvinger dig til at drikke vand. Hvor er det lækker. Hvad er den hun gjorde det der? Hun gjorde det. Den du har streamet på Rantrik.
Mini. Din error. Spawn the Lamborghini. Oh hell fuck yes. Så det er en indmandsbil, du skal kunne køre med for helvede. Skal vi gå ind og spille noget CSGO Wingman? Ja. Skal vi det? Mhm. Spørg lige om min morfar vil lave mad. Er I ved at lave mad? Ja. Men fuck det, vi begynder bare. Jeg har lige sagt til dem, at jeg sidder og streamer, så I skal ikke komme ind. Og du er stadig kun nummer? Mhm. Er du stadig kun nummer 2, eller hvad? Eller er du kommet ranket op? Jeg er stadig kun nummer 2. Jeg har faktisk fundet ud af, at der er et våben i CSGO, jeg faktisk er blevet god med. Hvad for noget? Den der CZ, den er jeg faktisk god med. Mhm. Og det vidste jeg faktisk ikke engang. Er jeg okay? Kom nu. Jeg går med USB og blok. Vent lidt. Please ikke sige, at mit game fryser nu. Nå, jeg var ved for hjertestop der, mand. Jeg er inde. Ja, rolig nu, mand. Nå? Jeg tænker det simpelthen så hurtigt, mand, lige om slutter. Hvad er det bullshit, du sidder og spiser, mand? Mhm. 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 Det er ikke noget svar. Jo. Hvem er det, der er en vejder, mand? Hvis det er en, jeg ikke kender, så er det en bullshit. Det er mig. Nå, bare glem det alt, hvad jeg sagde om. Hold din kæft. Det var ikke til dig, mand. Det var til... Fudde. Hvem fuck er Fudde? Det er en af mine venner, mand. Ej, det er lækker. Jeg tror nok ikke. Stream vi slutter, selvom vi lige nærmest er begyndt.